Så jeg har lavet mig selv, som I kan se her. Jeg har lavet Sanne, hun er her. Er hun ikke smuk? Og Amalie her. Det er altså, Sofia her. Og så har jeg lavet vores hunde også. Carla. Jeg har lavet Carla her. Ligner der meget godt, synes jeg. Milla her. Og så er der Fluffy her. Ja, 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 ja. Vi har et lifehack. Mm-hmm. Så hvis I spiller Sims, så har vi et lille tip. Siger ja. Malle. Nu giver jeg dig bare lige en masse penge. Wow, se nu der. Okay, det var nok fint. Så... Malle, vi kører hele byen. Åh, oh, vi flytter. Det er vi er flyttet. Altså, vi er lige flyttet ind på en bar grund, men nu flytter vi. Vi kan køre den der, Malle. Så vi kører den. Du skal kigge, hvordan vi har det. Milla vil gerne høre musik. Nej, det er fordi, at en ting, hunde bliver hele tiden, sådan de ikke kan lide. Hvorfor står du udenfor og synger? Ah, vi er nødt til at se, vi er nødt til lige at se vores swimmingpool her i regnvejr. Min far, ja? Du er nødt, det er fordi, at hunde gør en ting i huset. Ja. Men skal du ikke snart vælge en seng, du er meget sofie? Jo, det skal jeg. Jo, vi skal da også snart i seng. For hvad er klokken? Ej, det er jo altså eftermiddag. Så, det er fordi, det regner, så ser det mørkt ud. Okay, vi finder en seng her. Okay. Vi skal lige finde en seng et sted. Det var ovenpå, far. Er det alt sammen ovenpå? Nå. Ja. Så. Så. Der er en seng her. Men. Vil du have? Ja, det må være Sofias det her, ikke? Ja. Sofias seng her. Du skal tildele. Sofias værelse her. Og mig. Hvad laver Sofia på toilettet? Hun skal være med at gøre. Nej. Hun kan lige synge sig. De synger af H.T. Sims. Så tildeler vi lige tildel side. Og det er til at melde. Og jeg sover bare i lonely seng. Ja. Sofia, bare ved du godt, hvis du, skruer op på lyden, så lyder det af H.T. Ja, men vi har lyd på. Man kan bare ikke høre det. Nej. Det er fordi, jeg har hovedtelefoner på. Nå, sådan der. Så har I fået senge og værelser. Prøv at se. Sofia er jo helt glad. Kan du se det? Nu kommer mor. Hun er meget glad. Men far, jeg vil kigge på moodsene, hvis jeg var dig. Hvad betyder det? Fryser hun? Fryser mor? Du kan se på en smule. Ja, prøv at trykke på den der emoji nede i hjørnet. Hvor? Der. Den der? Så kan du se, hvordan de har det. Åh. Oh. Sofia, hun har det okay. Og det er Sofia, ja. Skal vi se, hvordan mor har det? Hun har det også. Hun har det perfekt. Hvordan har far det? Hun har det også. Også perfekt. Også, ja. Det er den, Sofia, dig. Man, og du, man du kan ikke se hundenes. Det kan man ikke. Fordi man kan ikke vælge... Ej. Oh. Carla spiser. Det er cute. Men kan man overhovedet vælge, hvad for en madskål, der er deres? Det ved jeg ikke. Det, prøv lige. Kan jeg tildele? Nej, det kan man ikke. Det kan Nej, man ikke. Det kan man ikke. Den der også blev spist af. Ej, er der lækre ting i køleskabet her? Nej, du er nødt til at lave nogle ting. Det er lidt sunde ting, hva'? Nå, men jeg... Ja, du er meget inspireret. Er jeg inspireret nu? Jeg er meget inspireret. Jeg fik en ny god ven. Du kan kigge inde på den der... Kig på den der sæd oppe i højre hjørne. Nej, det er til katte, det der. Det kan du bare slet. Ja, for vi har ikke nogen katte. Jeg tror ikke, vores hunde kan hoppe deroppe i. Nå, hvad siger du så? Hvis du trykker på den der liste, så kan du se, hvad de har gjort. Sådan. Hvor? Den der liste. Nå, den der, ja. Du kan se, niveau 2 i kreativitet, det er, Sofia kan nu tegne et nyt billede på aktivitetsbordet. Man får også lektier for far. Fluffy er et legesygt kæledyr. De elsker legetøj, vil gerne lege med alt. Der er sygt meget legetøj. Amalie, du er niveau 2. Du har fået sociale færdigheder. Okay. Du kan nu se SimTV på en computer. Du skal da have en computer op på dit værelse. Skal du ikke det? Jo, det skal du da også. Hvad er det der? Hvad er det? Det er en støvkanin. En støvkanin? Den skal... Skal vi navngive den? Nej.
træde på. Det er fordi, du ikke har nogen støvsuger, så kan du ikke støvsuge den op, så man er så træde på den. Ej, nu kommer jeg og træder på den. Ej, Carla, nu kommer du her. Det er fordi, hun skal tisse, far. Du skal bede hende om at tisse. Nå, ja, selvfølgelig. Hun venter bare. Sådan der. Ja. Yes. Så vælg lige, at de skal tisse alle sammen. Okay. Hvordan gør jeg det? Bed om at tisse. Bed om at tisse? Man er nødt til at lære dem at tisse udenfor. Selvfølgelig. Bed om at tisse. Og Milla står her ud og tisse. Og så skal du også lige gøre sådan, at de ikke gør. Det kan man også gøre. Kan man det? Ja, prøv at tage på. Ej, se, de går herud og tisser. Åh, se, der sidder Milla og tisser her. Det er Fluffy. Ja, undskyld, det var Fluffy. Åh, det var en ordentlig tisstår. De laver også pøller. Og så leger de selv i det. Det gør de nogle gange. Det gør de nogle gange. Og nogle gange vil jeg mobbe det, hvis jeg var dig. Se nu. Prøv at se Milla. Milla, hun er altså meget hurtig. Nej, ligesom hun, hun leger i det. Nej, hun tisser. Hun tisser bare. Hvorfor gør de det, det samme sted? Så? Det bliver større. Ej, hvorfor gør Carla sådan? Carla er sådan. De træder. Carla er sådan hundhund. Nå. Men det kan hun så åbenbart. Hun kan stå op og tisse. Ja. Nå, Male. Men hvad skal vi så? Skal du ikke have en? Jeg skal da have kram. Ej, se. Ej, mor kærlig. Far, nu leger Milla kærlighed. I tisset. Milla leger i tisset. Kig lige. Hvor? Det er over. Ej, nej, Milla. Nu skal du i bad. Ej, Milla. Det er derfor, man skal komme op derfra. Hvad så? Så skal du trække der, så hun ikke, så kan hun måske fat, at hun ikke skal lege i det. Det er ikke en vandpyt, det er en tissepyt. Men de kalder det vandpytter. Ja. Og han, der er et eller andet. Pas nu på dig. Prøv lige at gøre det igen. Gør kom det igen, du gør det ikke før. Kom så. Du gør det nu. Nu gør jeg det. Lad os lige vinde. Det var da klart. Jeg fik lige kærlighed af mor, så kommer jeg da ikke lige hen og lege med dyr. Det gider du åbenbart ikke. Du skal bage i stedet for. Ej. Som en eller anden mobte, så gør det på mor. Så må mor altså gå og sige noget til Milla her. Så, se, nu går hun hen til Milla her. Håber vi. Se, jeg har lige en kage i ovnen derovre. Mm-hmm. Eller også rytter jeg op, eller... Der kommer Fluffy. Hun vil lege med det der legetøj. Nå, er der legetøj derovre? Så nu gør mor det. Nu kommer mor. Og hun skal også lige mobbe det, far. Ja. Ja, det er klart. Det går. Så, det må du ikke, Milla. Og man er nødt til at sige det nogle gange, før hun fatter det. Hun bliver ved med. Nå. Mop det lige, mor. Ja. Du skal bare trykke på den. Sådan. Tryk på den. Nu har Milla. Sådan der. Mop. Så, mor, så rytter vi op. Milla er sur på toilettet. Er den gået ud på toilettet? Ja, det er den da også. Den gør toilettet. Det er den da også, ja. Tit er det fryseren, de gør. Jamen, det var godt. Lad os lige se, hvad far laver men, herude. Far. Se, jeg har bagt noget her. Hå? Ej. Det er toast. Det er en toast. Jamen, så er der toast. Det er nok aftensmad, fordi klokken går så hurtigt. Ja, det er faktisk aftensmadstid. Ja. Ved du godt, at hvis du er niveau 5 ligesom mig, i mit simspil med dig, så er du i niveau 5, og så kan du lave jordbærkage. Ej, prøv at se. Se nu, Carla. Laver hun yoga. Der. Se nu, Carla. Må jeg få noget med? Hun laver yoga. Ja. Og nu gør hun. Nu gør hun. Og det larmer. Hvad? Bed om at... Nej, lad være. Det der er Instagram, Instagram for kæledyr. Og så kan du få billedet og hænge det op. Oh. Det har jeg gjort. Nå, men nu tror jeg, mor skal komme ud og spise sin ostetoast. Kom så, mor. Nu har du lavet nok derude. Du har tørret tis op og... Men far, skal du ikke have en computer til dig? Og nu løber du en tur. Nej, det... Mor løber en tur. Det kan være, hun hopper i poolen. Ja, det kan da godt være. Ej, Fluffy har hoppet i poolen. Male, tror du ikke, den kan drukne? Det kan den godt, men det gør den ikke. Bad nøgen. Svømbaner? Bare kald på Fluffy, så kommer hun. Okay, Fluffy, så kommer du her. Hun er utilpas, mor, fordi... Men det er da klart, du hun står er også sulten. Hun er også sulten, far. Ja, jeg har jo sagt, hun skal komme ind og spise... Men hvad sker der for Fluffy? Fluffy, hun kommer over til kampen, fordi du lige har kampen. Okay, det var godt. Nå, mor, nu går du altså herhen. Jeg tror, du har spist. Så går du ind og spiser, ikke? Jeg sidder bare og spiser alene herinde.
Ja, det er bare hunde, der tigger imens. Prøv at se her. Jeg sidder bare og spiser her. Her er din ostetoast, mor. Ja, så spiser du. Du er fløtende, men du fløter ikke med nogen. Jeg spiser ostetoast. Du er meget fløtende, fordi du spiser en ostetoast. Jeg fløter med min ostetoast. Nu skal jeg. Kan du lige tjekke på os andre, far end mor? Ja. Ja, jeg skal virkelig meget tisse. Nej, det er ikke mig. Det er Sofia. Hvad betyder det? Det betyder hun tisse-trængende. Ja. Hvordan får jeg hende på toilettet? Du skal trykke på toilettet. Tryk på toilettet? Altså her? Nej. Det er over, hvor dit badeværelse er. Åh, Sofia kan ikke selv finde på at gå på toilettet? Nej, fordi hvis hun laver noget andet. Bro. Og så skal hun også snart have noget mad. Ej, du er simpelthen så glad med hende. Ja. Det er fordi, du skal trykke der, for ellers laver hun noget helt andet. Der? Nej, der. Hun øver sig i at synge, far. Det er derfor, hun... Åh, hun... Du må ikke øve så meget, så du bliver... Hun bliver helt tæt. Nu ja, gør hun det. Sådan der. Men far, kan du ikke lave noget mad til Sofia? Hun er også sulten. Jo, men nu er jeg jo lige gået ovenpå. Du er fløtende, fordi du spiste det næste tog. Ej, prøv at se Carla derovre. Også Emilia. Ja, de leger. De er cute. Men far... Hvad så? Mor, hun lover at købe mig en computer, simpelthen. Ja, det lover jeg. Den er vegetarvenlig, står der. Og den... Det er fabelagtig kvalitet. Nå, hvordan gør jeg det? Sådan der. Du skal lave mad. Lav mad. Og så vil jeg lave... Skal vi lave mere ostetoast? Hvad er det der? Dødebrød. Frugtsalat. Hamburgerkage. Pølser og bønner. Hvid kage. Ej, men skal der være aftensmad? Æg med toast. Skal jeg lave æg med toast? Nej, det er mere morgenmad. Det er chokoladekage, please. Det er dessert, jo. Taco med fisk. Ej, hvad skal vi lave med det? Du bestemmer. Pølser og bønner, det er godt. Pølser og bønner. Sådan der. Men jeg skal lave to retter, ikke? Men det er fordi, man kan få portioner. Ja, men jeg skal lave to portioner, ikke? Nej, prøv at se. Sofia var på toilettet. Nu kommer Malle. Nej. Hvad siger Malle? Malle, du har det godt. Ja. Så og mor, hun står stadig og kigger på sin toast. Gider hun ikke snart spise? Tror hun ikke vil have på maden? Sofia går bare. Ja. Jeg står lige og kigger på køleskabet her. Jeg tror, at... Kom nu i gang med at lave noget mad. Hallo. Hvis der ikke... Prøv at sætte tiden op, og hvis der ikke sker noget, så er du... Det er meget sent, vi kommer til at spise alle sammen. Altså, så prøv at trykke på den der, og prøv at lave det igen. Okay. Sådan der. Og så... Lav mad. Og tror du ikke, jeg kunne finde ud af at lave det? Du fik lige et par penge. Pølser og bønner. Sådan der, nu kan du lave det. Nu. Jeg står lige og snakker med mit køleskab. Og Fluffy, hun kan ikke lide på køleskabet. Kan hun ikke lide køleskabet? Ja, bare lad os se. Ej, hun gør køleskabet. Men før du laver mig en computer sims. Ja, det er rigtigt. Men jeg skal lige have mor til at... Giv godbid. Vi giver en lille godbid. Hun skal snart i seng, far. Åh, mor skal i seng. Ja, det er da rigtigt. Jeg siger lige, hun skal gå i seng. Ja. Sådan der. Mor, så går du i seng. Hvordan gør vi det? Skal jeg op og trykke på sengen, eller hvad? Mm-hmm. Op og trykke på sengen. Det var vist vores seng, det her. Og så tryk sov. Sådan der. Sov. Sådan der. Og vi skal have givet Sofia noget og mad. Og jeg er sulten nu. Og Sofia, hun er ved at blive overtræt alt muligt. Ja, ja. Jeg må se Sofias mood. Hvordan har Sofia? Hendes mood. Hun er glad. Elsker sit liv. Hvad med mig? Er jeg ikke snart sulten? Jeg er det sulten i virkeligheden. Jo. Nej, du er ikke sulten endnu. Der kom Malle lige. Ej, nu gør jeg Fluffy igen. Jeg er bare så glad, at jeg venter på min computer i Sims. Ja, men du skal i seng nu. Nå, se, nu skal Sofia over spise sin... Du kan bare sige, at der er kaldt til måltid. Hvordan det? Hvis du gør en på dig. En på mig. Nå jo, du går i seng. Så... Jeg er gået i seng. Nej, jeg er ikke gået i seng, men... Nå, men så bare tag en portion. Tag en portion. Kan mig og Sofia ikke bare tage en portion? Vi tager en portion. Sådan der. Også mig, fordi... Tag en portion. Jeg har også begyndt at være sjov. Og resten ryger madpakken, ikke også? Nej, far. Det kan du ikke. Du er nødt til at... Jo, det stod der. Jamen, så får du bare en pose.
så får man det bare en pose. Nå, okay. Okay, du er nødt til at sætte den ind i køleskabet. Se, nu kommer Malle ned og spiser. Den bliver dårlig, hvis du ikke sætter den i køleskabet. Okay. Efter jeg har spist. Nu kan du så ikke lige gøre det. Nej, nu kommer du alligevel. Jeg er gået i seng. Skal vi se, hvor jeg er henne? Jeg sover. Ja. Okay. Mor og far har gået i seng. Børnene klarer sig selv. Kan I ikke lige lukke af og slukke og låse døren? Og Sofie skal snart i seng. Og så nu sæt den i køleskabet fra. Nå ja. Okay, så gør det her. Ja. Så hold det inde. Og så, ja. Nej, hold det inde. Nej. Du skal. Okay, hold det inde. Hold inde. Okay, hold inde. Hold. Nå, ja, så sæt den ind i køleskabet. Sådan der. Giv slip. Sådan der, nu er den i køleskabet. Okay. Så, der gik desværre lige noget galt med vores optagelser. Ja, og jeg tog opvasken i spillet. Malle og Fia fik spist færdig. Malle tog opvasken, og så gik de i seng. I kan se, de ligger oppe i deres seng her. Malle, du ligger og sover der. Og Sofia. Sofia sover her. Men du lover mig en computer. Det er rigtigt, nu sover du, og butikkerne er lukket. Jeg ligger og sover, og mor, hun er altså op midt om natten her. Hun og jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Hun går også i seng nu, det kan man se. Går hun i seng nu? Men far, du skal lige tjekke, om vi har lektier. Ja, nu skal vi sove jo. Jamen, hun gør det nu. Hun gør det nu. Ja, nu går hun i seng. Men far, sådan, hun skal lige tjekke, om vi har lektier for i morgen, inden vi går i skole. Okay, hvordan gør vi det? Træk på mig. Træk. Nu går du væk. Ja. Trykker du på den der kasse. Den? Ja, tak. Inventarliste. Og ja, der er lektier. Lektier? Okay. Så far, skal jeg vise dig noget? Lav lektier her. Okay, så. Du skal ikke lave lektier om natten, ja. Nej, men du kan godt. Det gør jeg bare, når jeg vågner, inden jeg skal i skole. Ja. Og så lægger vi dem på bordet. Så lav lektier. Ja, det er en god idé. Nej, ikke nu. Okay, det gør man bare senere. Og Sofia, hun... Ej, nu er Malle lysvågen. Bare rolig, jeg lægger mig bare lige i sengen. Det er Sofia, ikke mig? Ja, du har også lige lagt indslægter frem, jo. Nå ja. Okay, så gik det til... Så... Skal du have en hundeseng? Hvad siger du? Skal du ikke have en hundeseng, så de også kan sove? Jo, det skal jeg da. Hold da op, vi har et ekstra soveværelse. Se, nu sover vi alle sammen her. Kan du så ikke lige... Giv dem nogle senge. Hvordan gør jeg det? Kan vi ikke godt sige, at vi har alle sammen en seng, så velgør man kan høre en. Så trykker på build mode. Build? Er det? Nej, det er det værktøjet. Den der? Okay. Og så går du ind på soveværelset. Ja. Den der. Der? Ja. Ja. Og så trykker du på den der seng. Er det en hundeseng? Kældyrseng. Kældyrseng. Og så kan du vælge en seng. Må jeg gerne vælge en til mit værelse, når hun kan det? Ja, det må du. Jeg ved godt, hvad fanden jeg har lyst til at tage. Dit værelse. Du er her. Ja. Jeg vil gerne have den der træner hundene. Den der. Nej, ikke den. Nej, det er en tidsbakke. Den der. Den er cute. Tryk. Ja. Og så skal du lige rotere den. Den er stor, hva'? Roter den lige. Ja, okay. Der kan også sove flere. Hvordan roterer jeg? På højreklik. Ja, uden at holde inde. Tryk. På den måde. Desværre, den er for stor. Men nej, man kan sætte den der. Jeg vil have den derovre. Nå. Okay. Nå, der. Ja, roterer den lige sådan, at den går i den der vej. Ja, sådan der, så går den tættere på sengen. Ja, der. Lige der. Perfekt. Prøv lige at se der. Der kan sove mere end én hund. Ja, det kan der. Så. Og så. Oh. Og så har vi en selv. Nej, tak. Ja, jeg lige har op dit liv. Sådan der. Ja, og så kan hundene sove i den. Hvordan kan jeg bede dem om? Jeg skal ud af build mode her. Og så skal du vælge en, som ikke er så træt. Jeg skal tisse, far. Skal du tisse? Og kig. Hvordan kan jeg se det? Inde på mode. Hvor? Der, hvor der er toiletpapir. Behov? Ja, jeg skal tisse. Så lad mig lige... Ja. Jeg vil lige stå op, far, hvis... Jeg så, var mig. Nu står vi op. Og så går vi lige en tur på toilettet. Ja, og så tryk der på sengen. Ja. Tryk på sengen. Den der seng. Den der seng, ja. Så tryk bedre med dække, og så vælge hun Carla, og så Milla, og så Fluffy. Carla og Milla. Og så og Fluffy. Nej, Malle, du sidder med et barn numse. Nå, så regner vi med, at du får hundene til at sove også, ikke? Lige om lidt, klokken også 4 om natten.
Sådan der. Skal vi lige se. Hvad med Sofia? Hun skal ikke tisse. Ej, prøv at se. Carla. Ej, Carla, hun stikker af. Nå, bare rolig. Hun kommer alligevel. Ja. Jeg vasker lige hænder. Det er godt, at jeg er nødt. Det er Sofia. Nu kan jeg på hundene. Ja, så kan I godt løbe herover. Jeg kommer altid bytte om på mig og Sofia. Ja, det er også fordi, I ligner lidt hinanden. Ja. Okay. Hvor bliver hundene af? De kommer nu. Nu kommer hundene. Okay. Tror jeg nok. Bare kig, hvor de er. Hvis de løber, så er de på rette vej. Hun kommer op nu. Carla kommer op nu. Mila? Mila, hun sover. Mila sover. Nej, nu kommer hun op. Hun kommer op nu. Ej, hvad skal far nu? Jeg skal lige ud og tisse. Og Fluffy ligger der. De kommer lige om lidt. Nå, nå. Mila gik under sengen. De kommer nok nu. Prøv at bed. Bed dem om det igen. Nej, nu kommer Mila. Nu kommer Mila. Fluffy kommer nok lige om lidt. Ej, Fluffy tror bare, hun skal ligge og lege. Og nu står vi alle sammen op. Ej, nu står alle op. Klokken 5 om morgenen, det går da virkelig ikke. Ja. Kig lige ind. Jeg tror, Fluffy kommer nu. Hunden sover bare lidt senere. Nu er du helt oppe i taget. Ej, nu er jeg oppe i taget. Far, gå lige nedenunder. Sådan der. Prøv at kigge, om de sover. Jeg er lige lovligt tidligt op. Kig, om de sover. Nå, Malle. Jeg tænkte, om ikke vi skulle sige tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med. For denne her gang. Tak, fordi I så med på denne her første Sims 4-video. Som vi har lavet. Vi mistede nogle ting, men... Desværre så crashede lige vores program til at optage, men ja, vi håber, jeg synes, videoen var sjov alligevel. Ja, vi håber, I nød den her video. Ja, jeg nød i hvert fald at se Malle vaske op. Det er noget, I så ikke har fået med, desværre. Men det var en oplevelse. Men jeg tænker i nogle andre Sims 4-videoer, at... vi kan lave nogle naboer. Så kan vi lave resten af vores familie som naboer. Kunne det ikke være sjovt? Kunne vi lave Nadia Brian og Holly men far, og jeg tænker, Michelle og Mason. Far, en eller anden gang, så er du altså nødt til at lave dit eget hus og ikke bare bo her for evigt. Skal du ikke lave vores hus i virkeligheden? Jo, det skal jeg. Det gør jeg en anden gang. Afslutspil. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.